at jeg vil rigtig gerne køre den her forestilling op til at være anno 2012. Både i scenografi og i kostymer og regi. Det er faktisk sådan, at Gunnar Gerntsen må have været en lille smule forudsigende, da han skrev den her forestilling, ellers så var der bare de samme problemer i 1979. Fordi vi har at gøre med den stille pige, hende der ikke har nogen venner. Forestillingen handler om at være anderledes, være udenfor. Der er X-faktor-syndromet. Der er Smukke Sally, som vil være fotomodel lige fra side 1. Stort set, så vi har de samme problematikker i dag, som vi havde i 1979. Og der er jo selvfølgelig også ungdomsflørten. Så der er noget for enhver i den her forestilling. Og inden man lader sig afskrække, fordi man er barn, der bliver ikke kysset i den her forestilling.